Ja, sammen han synger. Så de græder. Ja, de græder bare. Derfor er vi så nogen, der har syntes i aften, der skal Flemming have lov at synge en sang for os. Godt at høre. Så nu vil jeg dele en sang rundt, og det er fordi, I andre bare skal se, hvad jeg synger. at I andre, I skal have lov at følge med. Punkt 1, og punkt 2, så skal I synge med på omkvædet. Der må Flemming så til gengæld ikke synge. Jeg håber, der er flere omkvæd, end der er vers. Jeg vil så sige, at de er ligeligt fordelt. Ja, det plejer Godt hænge, jeg spiller briller med, så. Men først så er det så sådan, at når man sådan er rigtig professionel sanger, så skal man jo altid, så siger sanger, jeg kan ikke synge den toneart. Jeg heller ikke. Så derfor skal vi lige være sikre på, at Det kan du kun filme. jeg skal lige have en stol her. synger vi i mol, eller dur? Så jeg vil bare lige høre, Flemming, du kender godt Bad Moon Rising. Ja. Så prøver jeg bare lige noget her. I see the Bad moon rising. Ja, det er den ene, så prøver vi lige den anden. Er der flere? Nej, vi skal bare lige prøve en anden tone. I see The bad moon rising. den første. Det bliver langt. Det bliver langt. Så får du den her, værsgo. Jeg vidste ikke, der var forskellige toner. Nu skal I høre her. Det er sådan, at nu vil Flemming gerne synge en sang for jer. Helt vildt. Flemming, er det en sodavand, du står med der på billedet? Ja. Nej. Jo, det er faktisk en sodavand. Det er en juletur. Og det bliver sådan, at jeg spiller. Nu skal I høre efter. Der er 3 vers og 3 omkvæd, og jeg spiller, og Flemming han synger. Og hver gang Flemming har sunget et vers, og vi andre har sunget et omkvæd, hvor du holder din mund, så sker der lige nogle ting. Det er bare så du ved. Den skal jeg igen. Er du klar? Ja, jeg tager lige stået, jeg er lige blevet 60, ikke også, så vi tager den lige. Det der med, at jeg skal holde mund, hvor kommer det ind? Okay. Det må jeg sige noget. Kor. Må jeg se kor? Rejser jeg op? Ja, det er os alle sammen. Så vi prøver stille og langt. Er der forspil? Men nej, man skal altså I er også noget reklameret. ja, det er man skal luften langt ned med det op. Klar? Velkommen her i... Nej, vi starter forfra. Der var lige et ord. Velkommen alle her i teltet. Ja. Okay, men det er i orden, fordi altså, vi egentlig så skulle vi have øvet først, men jeg synes, det var sjovt. Skal I lige læse teksten op for Flemming? Velkommen alle her i teltet. Nu skal Nej, nu skal vi altså holde fest. Og hvor I ikke mærke suse. For det er mig, der synger Og bedst. så holder Flemming mund. Han er godt i gang med Flemming sommersang. Den tager vi lige igen, for vi er helt sikkert. Han er godt i gang med Flemming sommersang. Juleaften den lang. Og så tager vi lige en pause, fordi så har Jesper noget, han gerne lige vil give dig. Det er mere. Er I klar? 2, 3, 4. Titler jo er ganske mange. Mester Nej, vi tager lidt sug mere. Det er faktisk den bedste måde. Det er Så skal jeg på arbejde. Så det næste, det er anden linje, vi gør. Klar? Vent lidt. Det er lettergas. Mester i køkkenet, det er mig. Mr. Security i havnen. Kan man så næsten ønske mere? Og koren er klar. Det hjælper ikke ret. Og en gang til for forklaring. Sikkerhed og tak. Det hjælper ikke ret.
det sådan helt tilfældigt, at jeg sidder i redaktionen i Brødlaget, og der fik vi så en artikel her i, jeg tror det var i marts måned. Ej, det var sgu jul. Der var nogen, der sendte det billede, som er der nederst. Og hvis det skarper, og ikke kan så se, at Flemming han har smidt anker på land. Sådan var det. Og jeg læser bare lige op, hvad der var så nogen, der skrev til os. Den allesteds nærværende formand for klubbens sikkerhedsudvalg, Flemming Sommer Andersen, er en kendt person i klubhuset og på havnen, hvor han flittigt efterser, om både ejerne lever op til klubbens mange sikkerhedsbestemmelser. En læser har henvendt sig til ankeret og gjort opmærksom på den nidkærhed, foreningens sikkerhedschef udviser. Selv når hans egen båd er på land i vinterhalvåret, kaster han anker. Formentlig er han forberedt på, at slusen i Silkeborg kan stoppe til, vandstanden kan stige, og dermed fjerne hans båd fra Skimming-Høj. Og selvom præsendingen er blæst af, har han som en ekstra sikkerhed også kalesjen under, intet kan gå galt. Forelagt ovenstående udtaler Flemming Sommer følgende kloge bemærkning. Hvad skal jeg ellers gøre? Der er jo ikke nogen fortolkningsspil. Jeg kunne nemt ødelægge historien, men det gør jeg ikke. Nej, det gør du nemlig ikke. Jeg synes, du selv skal lov. Vil du have med eller uden helium? Ja, jeg er bedst med. Jeg er simpelthen bedst med. Jeg stemmer for, at vi skal have det over på arbejde i første tid. Giv ham et hiv. Jeg giver lige det. Ja. Han sagde 60 og sløv og søvnig. Det passer ikke lige for mig. Når jeg